بس كيف حصلت يا سكول من السماء؟ محل باري خوتي خاندي سكول وسبورم سبورم يسي يا كيرا ميبا كبيري كيس قبا اوه انصفا سكارا برو سكارا طب انا قور stille og roligt, prøv at være med dig. Har pappa givet dig slag, eller hvad? Vi har masser af penge. Selvfølgelig, men du må slage, mand. Det er en lang stykke. Vi skal nok betale for dig. Arne, fik du ikke slagene før, eller hvad? Han kan ikke fange mig. Arne, nu kæft lige med dig. Hallo, tag sammen, bro. Jeg glemmer den hele tiden. Jeg har glemt min task. Og jeg lader skynd dig her. To sekunder, vi skynder. Jeg venter her. Men vi er vores budget. Ej, det ved jeg ikke. Jeg har nærmest ingen penge. Hvad laver du, mand? Blodige kasser. Jo, tak. Bare kunne sige lige måde. Hvad skal du med de der sko? Hvad? Hvad skal du med de der sko? Hvad rammer det dig? I øvrigt, Selim. Jeg tænkte på vores fremlæggelse på mandag. Jeg ved ikke, hvis det ikke er mega underligt, så kan vi... Det er mega underligt. Karo, skal vi ikke gå ud? Nej, altså, vi kan sætte os med det i aften. Jeg skal til fodbold resten af weekenden. I aften? Der er fest i aften? Ja. Hvor er det rigtigt? Kommer du med i aften? Ja, jeg kommer til festen. Du skrev lige ind på gruppen, at du ikke kunne. Jo, men jeg var blevet inviteret til en anden fest, men altså... Jeg... Okay, to fester. Jeg kan godt komme. Det kunne også, altså, det kunne også være, hvis det handlede om alkohol eller sådan noget. Det er vildt ærgerligt, der altid. Kan du ikke lide? Ja, det der med alkohol, så hvis... Prøv at høre det her, så det bliver også... Det har ikke noget at gøre med alkohol. Ikke nok. Jeg må godt for mine forældre, så det, okay. Det er ikke noget problem. Så ses vi vel bare derovre. Ja, det gør vi. Vi har tænkt hjem lidt selvfølgelig. Så tag kasserne med. Det skal jeg nok. Jeg synes altså, det er ret hyggeligt, hvis det bare er folk, vi kender, der kommer i aften. Men det er jo også det er jo fedt at møde en masse nye mennesker. Så sådan... Jeg synes, vi skal invitere nogle flere. Ja. Det er bare lige pludselig, så er der 100 mennesker, som man ikke aner, hvem er. Og så... Altså, ej, vi skal jo nok kontrollere det, så det ikke bliver sådan... Det skal bare ikke være sådan noget. Jeg kan bare ikke magte det der med altid at skulle gå rundt og sådan... Hej, hej, hej til alle. Altså, ej, man når slet ikke at feste. Hej til alle. Oh. Okay. Men ja, man behøver ikke sige hej til alle. Altså sådan... Det kan man jo bare gøre. Ja. Jeg synes i hvert fald, at vi skal til at... Okay, men du tror... Hvad sagde du? På hele frikvarteret. Slap af med dig. Det er jo ikke med Drake, hvis jeg ikke spiller. Fuck ja, det der. Nu er vi har skruen. Så vi har den her. Det er special edition, min ven. Det er Drakes. Det her, det er Kanye West. Det er Yeezy. Det er Drakes. Bro, Yeezy, bro. Yeezy og Drakes. Jeg har ikke bestilt det her. Fuck, snakker du om? Jeg skal have de sorte. Jeg skal ikke have det der. Det koster 10.000 dine, der kommer ud. Fuck, snakker du om? De er ikke released endnu. De sorte ikke er nu. Er du fucking dum? Fuck, hallo. Vi er kommet med dem. Køb noget. Du tror, jeg har taget sko med i skole? Jeg bærer en anden sko. I kommer med en anden sko. En anden sko? Hvad fuck siger du dig? Okay, jeg skal ikke have det her. Du skal købe en. Hvor meget koster det? Den her 1200, den er ikke released endnu. 1200? Ja. Det her er ikke, de kan finde på en lodsplads. Er du helt væk med det? Jeg skal ikke have det. De er ikke released endnu. Du kommer til at være den første i hele verden, der har dem sko, jeg skal have, vel? Jamen, det er bedre end de rigtige. 750. 800. 650. Du kan ikke sige 800, så siger han 600. 600. Jeg siger 650, hvad mener du? 600. Ja, skynd dig lidt, jeg har sendt dig nummer. Ej. Hvor den er dødt, den? Ja, den lyden, hvor er lyden? Lyden kommer. Hvad mener du, lyden kommer? Ja, han har sendt den. Kom. Adam. Hey. Abra. Hvad gør I? Smutter den op? Smutter den. Mener du, skal du ikke med? Nej, jeg skal ikke løbe. Kom nu, hvad mener du? Jeg har bare givet dig for mange slag igen. Rammer flamingo. Flamingo også? Ja, selvfølgelig. Vi skal nok betale. Fuck, det er fint her. Ja, jalla. Jeg svarer, han er syv hoved. Hva? Ja, fuck. Jeg svarer, han er syv hoved. Skal vi lige selv? Købte der i Istanbul for 2 år siden. Jeg svarer, hvor er billigt, I var? Hvad så fed? Hvad sker der? Ikke så meget. Alle går bare og snakker om den der fest. Ja. Hvorfor meldte du op ud? Jeg kan ikke tage sted, mand. Du kender så du fucking sammen. Du kender min familie, mand. Jeg er så fucking ligeglad. Hvad hvis jeg bliver opdaget? Vi ses. Slap nu af. Der sker ikke noget. Amir, han vil slå mig i. Fucking Amir. Han er altså ikke bedre selv. Kom nu. Vi får en fucking god aften. Nej, prøv at hvis de opdager det. Jeg får sturet også resten af livet, jo. Indtil jeg bliver forlovet. Hvad vil du ellers lave? Lad os bare tage klubben. Og lave hvad? Spille fodbold. FIFA. Nej. Hvorfor ikke? Det skulle da fucking kedeligt. Find ud af det. Okay?
Jeg ringer til dig senere. Super. Vi ses. Salim, jeg regner med dig. Ja, det burde du ikke, Aya. Ellers siger jeg til ham, at du begynder at ryge. Aya, hold din kæft. Jeg regner med dig. Jeg mener det. Vi snakkes ud. Yep. Jeg skal også kunne reagere. Det er ikke, så kan du bare lige sende det til mig. Samme, ja. Bare gå og sende det til mig, så kan jeg lige ordne det. Jeg har travlt lige nu. Over på den anden side. Ja, lige præcis. Over på den anden side. Ikke her. Ja. Okay, Mikkel? Fedt. Tak for det. Tak for det. Hej. Har du en god dag? Stille og roligt. Hvad med dig? Har du haft en hård dag? Ja, lidt. Lidt stresset. Der er lige nogle opgaver, jeg skal løse, men det er lidt svært at forklare det. Men jeg vil hellere snakke om kampen. Er du klar i morgen? Ja, selvfølgelig. Altså, mine venner, de er totalt klar til at se Superstjernen. Det ved du godt, ikke? Ja, det er rigtigt. Mor og far kommer også, gør det? Ja, selvfølgelig gør det det. Jeg ved godt, det er fredag i dag, og du gerne vil hygge dig sikkert, men altså, det er bedst, du bare lige bliver hjemme, ser en lille film, og så sover. Du skal være klar til i morgen. Ikke? Jo, selvfølgelig. Det er godt. Hallo, Amir. Jeg tænkte på en ting, ikke? Hvad så? Dengang du gik i skole, ikke? Så du aldrig til fester sådan noget? Med klassen og gymnasiet? Det ved jeg ikke. Altså, vi festede ikke rigtigt dengang. Festede ikke rigtigt? Nej, det gjorde ikke. Hvorfor kom du så hjem nogle gange klokken 2 eller 3 om natten? Prøv at høre, det var en anden tid. Jeg er meget ældre end dig. Jeg er din storebror. Du har gang i noget godt lige nu. Du er god til fodbold. Du er skidegod i skolen. Prøv at høre, til fester ikke, så der er alkohol. Ja. Og alkohol, du har set, hvordan stive mennesker er, ikke? Render rundt og skaber sig og bliver mærkelig. Og det er ikke sundt for dig. Du skal være til kamp i morgen. Kan der ikke være så meget forskel på rygning og alkohol? Du kan også godt finde fællesskab uden for fest. Jo, bare ikke det samme fællesskab. Hvad? Skal vi ringe til mor og far og spørge, om du skal til fest? Er det det, du gerne vil? Nej, det skal vi ikke. Hvorfor? Du kender godt hendes svar. Ja, netop. Så kender du også godt mit svar. Nu har fortalt dig, hvordan jeg har det, så må du selv finde ud af, hvad du synes. Ikke? Ja, selvfølgelig. Hvad bruger I i skolen egentlig? Bruger I Google Docs eller Word? Nej, jeg gider ikke snakke om det. Nej, for mig. Okay, altså, han sov hos mig. Den er jeg faktisk med på. Var de forældre hjemme? Ja, det var de. What? Så I var ikke alene hjemme? Nej, altså, mine forældre var der ikke, men altså, ja. Det var sgu heller ikke helt meningen, at det... Du har ligesom selv gjort det, ikke? Det må man også. Ja, det var, altså, det var ikke meningen, at det skulle være gået så langt i hvert fald. han er også lidt nede på sig selv. Ja, han kan noget. Albert Musen. Ej, fuck. Han er så lækker. Nej, det er bare... Altså, er det bare det her, vi kører til aftensmad, eller...? Vi sidder og spiser sushi-dagen. Nej, kan vi ikke? Please, jeg var sushi. Nej, jeg var aldrig sushi. Nej, det smager så dårligt til. Altså, du kan bare skylde mig. Skylder du allerede sådan 360 kroner? Så altså, det er fint. Ja, selvfølgelig er det morfar. Det er helt sikkert. Er det også morfar, der har pakket det her? Åh, hvor er det fedt, det her. Hvor er det fedt. Hej, Albert. Hej, Tyson. Hvad så? Var det hyggeligt? Skal vi bytte plads, eller? Du vil ikke sidde her? Sku i orden. Ja, er du sikker? Her. Du har det fint. Ja. Vi kan sagtens bytte plads. Blev din mor sur i går, egentlig? Nej, ikke så meget. Hun sagde bare, at det måske ikke var så godt. Men, Hvad var det ikke, der var så godt? Vi drikker os måske lidt stive, og så kom min mor hjem. Må du ikke det? Hvorfor må du ikke det stive? Det er bare derfor, vi skal se hjem til mig næste gang. Jeg forstår ikke, hvorfor... Nej, jeg ved det ikke. Men det skal vi næste gang, gør vi det. Jamen, det er også din tur, jo. Nej, det er din tur nu. Ja, det er dig, der skal det. Det er dig, der gør din tur, forældre. I kan da gøre mine forældre. De hader det jo. Jeg må slet ikke holde noget. De kan sgu da bare tage i sommerhus. Jamen, de er så nasige. De ved jo godt, hvad jeg laver så. Og så ringer de hele tiden. Jamen, hvis de ringer, kan du så ikke bare... Du kan bare tage den, jo. Hej mor, jeg er mega stiv. Og så bare mega sammen, ikke de bare? Ja, altså, jeg hælder bare. Jeg hælder bare. Så sådan, du bliver bare nødt til at... Det må du sige, det er da også en god grund. Du vidder, det er den eneste, der mangler. Altså, det er din tur. Ja, men altså, de er fandme også strenge. Det er sindssygt. Men altså, færdig ikke. Hvad må du jo gøre et eller andet? Men altså, vi kan altid også mig jo, hvis alt går fint. Det ved vi godt. Yeah. Der er plads nok i hvert fald. Ej, Sofia, vi skal jo snakke hjem til dig. Det er altså lang tid. Ja, du skylder meget. Og har du hørt det? Rigtig meget. Og dine forældre, de er ligeglade jo. Jeg tror, jeg smutter nu.
Ja, okay. Vi ses. Vi ses. Så hyggeligt. Vi ses. Så hyggeligt. Er du med på 29 skagen, eller? Ja, I skriver bare. Fedt. Okay. Det gør vi. Vi ses. Hej. Vi ses. Hej. Hej. Øv, Salim. Salim. Øv. Hvad sker der, bro? Hvor er du hen? Jeg var i skole. Jeg passede den. I modsætning til jer. Hold lige kæft. Skulle du ikke hente det til din bror, eller hvad? Jo, han er lige sat mig af, men han skulle selv videre. Det der shawarma, ikke? Den hit er different. Flamingo shawarma, jeg siger til dig, det er det bedste. Jeg har smagt den, bror. Den er luksus. Ja, men jeg skal du ikke med ned og ramme klubben lige hurtigt? Vi skal bare ned og spille FIFA og sådan noget. Ja, stille og roligt. Nej, Schwab, jeg lovede min storebror at tage hjem. Hvorfor skulle du altid være så kedelig? Lovede din storebror til alt muligt. Er du bange for ham, eller hvad? Jeg skal spille i morgen. Du lader ham bestemme over dig, som det er din egen mor. Så normalt, man. Sådan er det jo. Jeg har ikke nogen storebror, jeg kender det ikke. Jo, så er det mindst at komme online. Jeg kan godt komme online. Okay, fint. Så har vi en aftale. Ja. Hvad skal du i weekenden? Lad os lige lave noget i weekenden. Vi finder noget i weekenden. Ja, okay. Jalla. Ses, dreng. Så er jeg. Er du okay? Stille og roligt. Skal vi ikke til fest i dag? Salim? Ja? Kan du ikke tage med? Prøv, jeg har sagt det til dig en gang. Det kan jeg altså ikke. Please. Prøv, kan du ikke tage afsted alene? Jeg er bare træt af at komme alene. For min skyld. Prøv at kigge på mig, altså. Jeg er slet ikke klar til at tage til fest, jo. Vi kan jo bare gøre dig klar. Ja, fik du ordnet det med Google Docs? Ja, er lige præcis. Det er meget nemmere, ikke? Ja, så er det gratis. Okay, jamen jeg kigger på det senere. Det er sgu noget ret vildt lys, de lyser sig for. Her er du sindssygt, jeg vil blive dum, at jeg bor derinde. Er det her ikke fint? Ja, du ser ret godt ud. Hvad med dig? Skal du ikke hjem og skifte? Jeg har sagt det til dig 10 gange, men seriøst. Det er derfor, vi har så travlt. Hallo, læg lige den der telefon. Vi skal snakke om noget vigtigt. Okay, ja, slap af, hvad? Du skal wingman mig med Karo. Altså, Karo. Ja. Hvad er en overraskelse? Hvad vil du have mig til at gøre? Du skal bare give mig det. Du skal bare være der for mig. Lige give mig skubbet til at gå og snakke med hende. Har du tænkt dig at snakke med hende? Ja, det tænker jeg. Hele aften? Nej, det har jeg ikke sagt noget om. Det er lidt noget. Altså, jeg har brug for dig. Meningen var, at vi skulle være sammen i dag. Vil du gerne? Har jeg et valg? Salim! Hvad så, Amir? Du er da ikke mere mel! Det ved jeg sgu da ikke. Det er meget, der altid har meget. Amir, jeg tror, der er noget op ved venstre skuff. Okay. Altså, hvordan fanden ved du det? Du har da ikke engang været her, jo. Hvad snakker du om? Amir, jeg er hele tiden. Altså, da jeg var på din alder, så havde jeg sgu ikke veninder på besøg. Det har jeg godt fortalt dig. Du havde heller ikke veninder dengang. Og du skal ikke spille smart nu, for der er dame på besøg. Vel? Vi har altså hørt historierne. Jeg tror, din søster har en lidt for stor mund. Så hvad, kommer og hjælper mig, eller hvad? Nej. Vi har faktisk virkelig travlt. Okay, hvad skal I? Ikke så meget. Vi overvejer at tage ned i klubben. Du ved godt, du har en kamp i morgen, ikke? Vi har talt om det. Jeg skal nok lade mig komme sent, ja. Godt. Jeg kommer bare og henter dig. Det er lidt nemmere. Nej. Vi følges. Ja. I følges? Ja. Det var planen fra starten af. Ej, jeg tror bare, jeg kommer og henter dig. Det bliver din far også glad for. Det ved du godt, Aja. Perfekt. Hvad gør vi? Der er ikke noget at gøre, jo. Nej. Han henter mig. Altså, vi kunne jo altid... Nej. Prøv, du må tage afsted alene. Ja. Hvis du siger det. Vi ses. Jeg skal nok hilse Karo. Amir, jeg smutter.
Hils din søster. Luk røven. Vil du lige tage den? Det kan jeg, ja. Tak. Vent. Hej. Hej, Carl. Du kom. Ja, fedt. Vi ses derinde. Det gør vi. Hvad så? Du kom sgu da. Ja, for din skyld jo. Ja. Ej, drikker du øl? Alkoholfri drinks? Alkoholfri? Ja, ikke det der øl. Skal jeg tage den? Jeg er helt fyldt. Er du okay? Jeg ved det ikke, okay. Jeg kan ikke leve efter Amir og hans regler, mand. Følg mig. Hej. Ja. Det er en chance. Snak med hende. Skal jeg? Ja. Er du nu? Ja, gør det. Okay, fint. Ja. Jeg smutter. Hvad så? Hej. Har du en god fest? Ja. For en gang skyld, så, ja, så hygger jeg mig og stille og roligt. For en gang skyld? Ja. Jeg bliver ikke sådan mega god på nogle her ting. Det kan godt være lidt presset for mig. Det var faktisk ikke engang sikkert, at jeg ville komme. Hvad gør du så? Ja, hvad hedder det? Altså, jeg synes bare, at nogle gange godt kan lidt presset for mig og sådan her ting. Altså, jeg ved ikke, om det er dumt at sige, men... Så skriver jeg med en, der sådan kan hjælpe mig og sådan noget. Hvem? Din mor? Du må ikke grine, vel? Du kan snakke med en rådgiver fra børnetelefonen. Børnetelefonen? Altså, det er mega smart, faktisk. Det fungerer virkelig godt. Mega nemt. Du kan skrive så, og så når som helst, når du har lyst. Og så er der en, der ligesom er en anden end bare sende en besked, så er de klar til at hjælpe dig. Det er vildt befriende. Kan du bare glemme, hvad jeg sagde? Det er vildt latterligt. Nej, det er fint, fint. Ja. Der er sikkert mange andre, der var også for det. Altså, hvordan har du det? Stille og roligt. Hvad skal det betyde? Det er stressende, men det går over.
Ja. Jeg ved ikke. Bare du snakker med nogen om, hvordan du har det. Jeg synes, det er nice at snakke med dig. Lige måde. Det gik ikke så godt med lige at få planer af vores fremlæggelse. Hvad har du også regnet med til den her fest? Jeg har fint fedt at prøve noget andet. Skål. Skål. Hvad laver du her? Jeg er lige været nede i klubben. Adnan siger til mig. Han skal ikke være her. Altså, vi har ikke gjort noget forkert. Vi har ikke drukket. Vi har ikke råd. Jamen, det er jeg ligeglad med. Amir, please. Jeg er ikke holdt, hvad jeg lovede. Jeg går ind og henter ham nu. Nej. Nej. Men han er lige begyndt at snakke med Karo, som jeg rigtig godt kan lide. Please. Det har betydet meget for mig. Please, Amir. Ja, fint. Kan det ikke være vores samlede? Det skal den. Okay? Ja. Hey, Amir. Hvad så? Kan jeg køre med dig? Thank you.